Har du noget på hjerte? Det har du. Har du ikke? Noget, du er nødt til at prøve af? Vil du presses? Løftes? Skubbes? Gribes? Finde dit eget sprog. Hvad holder dig egentlig tilbage? Hvor vil du hen? Hvordan skal det ende? Du kan finde svaret, hvis du vil. Ore Performing Arts. Din passion i de bedste hænder. Vi samler på originaler.